Lad os se, hvad vi har. Ja, der er noget dejligt i baggrunden. Der er stadigvæk lidt det frost-tema kørende her. Det er meget fint. I like it. Jeg kan godt lide det der udendørs miljø, vi var i lige før. Men ja, nu må vi videre. Forhåbentlig bliver det ikke så kedeligt og upersonligt herinde i det her tempel. Jeg håber lidt, det ikke gør. Hey, vent lidt. Det var sgu da meget cool. Det ligner lidt, han løb anderledes. At Kratos løb anderledes på trapperne. Pretty cool. Godt så. Der er faktisk NPC'er. Og jeg kan se, der er nogen bagved. We have given you all you need for success, and yet you still fail us. The statues were to be completed by now. It is a massive task you have set before us, Master. My brothers, they need food and rest. You have not been asked to speak! Oh, shit. And who will be next? Ikke nogen, åbenbart. Oh, nej. You there! You are now charged with the task of completing the statues. As you wish. We hope your work is better than that of your friend here. We can no longer stand the sight of you. You make us sick. Hvorfor siger han vi? Hvordan helvede gjorde han lige det? Worthless lot, pathetic. Every last one of them. Han er ikke tilfreds med sin undersorter, åbenbart. Men hvad fanden skal jeg gøre ved det? Det er ikke mit problem. Okay, døren er lukket. Vi skal finde på et eller andet herinde. Hvad kan vi fordrive tiden med? Hvad fanden bliver de egentlig af? Nå, jeg må hellere lige udforske lidt, før jeg bruger det der gateway gas, eller hvad det nu er. Den kan ikke åbnes, den skal jeg smadres med det der gas der, når jeg rører ved det. Lige tjek højre side for at være sikker. Samme resultat. Super. Så smadrer dem begge. Wow, så røg den der ned. Holy shit. Selv statuerne, de går i smadre. Sænker hovedet og alt det der. Okay, den siger, jeg skal den vej. Jeg går den anden vej. Det burde de have regnet ud by now. Jeg skal altid gå den vej, de ikke vil have, man går. Så er der secrets and goodies. I think. I don't know. Kan jeg nå at smadre den anden? Kan jeg nok ikke. Og så sygeligt ikke. Nej, det kan ikke. Gør det bare igen så. Sådan. Activate. Og så smadrer den her der. Awesome. Gemmer der så herinde. Så. Endnu en klop. Vel lidt. Ah, fucking hell. Shield grapple. Yeah, I get it. Oh, er det ikke første gang, vi møder ham her? Fra E3-demonen. Tror jeg, hvis det er. Så fik jeg da ham smadret om kul. Jeg skal lige have dit shield, mester. Kom her. Og jeg kan vælge. Ej, jeg var lige bange for, at jeg bliver tvunget til at tage det der shield som sub-weapon. Det gør jeg åbenbart ikke. Det var da altid noget. Ja, tak. Dejligt at se, at det stadigvæk fungerer. Jeg vil lige udnytte ham her lidt. Ah! Almost kill state. Eller stun state. Yeah! Så kunne han udnytte det så dejligt. Tæsk lækkert, ja. Og jeg er lidt for tæt på, kan jeg mærke. Sådan. Nu er jeg tæt på. Vel. Igen? Really? Så får du bare en sving om. Endnu en gang. Sådan. Jeg skal ikke komme ind på det der. Nå, der var ikke noget at gøre der. Shit happens. Okay. Oh, der er noget deroppe, jeg er meget interesseret i. Kan I nok fornemme. Jeg ved også godt, at jeg lige skal tjekke den rum, for der var også nogle goodies derinde. Oh, der er... Hvad er det? Nå, det var åbningen. Jeg tror, det var ligesom her. Okay, I thought
I thought relief would come when I discovered the key to my vision was light and dark. But with each revelation comes only more dread at the, of this future foretold. Alethia. Jesus, jeg er dårlig til at udtale de navne der. Jeg tror heller lige, jeg må... Ja. Fint. Smadre de krukker. Fint, Kratos. Smadre de krukker. Det er det, du så gerne vil. Ved jeg så ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Eller bruge til. Okay, hvad siger den her? Sacred Mist of Delphi. Divine Vision. The Sacred Mist shows the life and death of all it touches. Så det er derfor, at alting bliver så rådende og smadret, når jeg bruger det der gas der. Sacred Mist er det så åbenbart. Og jeg kan godt lide at komme til at smadre den pude der. Det klæder det meget. Wow, jeg kan godt ikke misse det her rum der. Det er da bare et krukke heaven for mig. Okay, smadre den. Og smadre den. Åh, er jeg ikke rimelig mange red orbs? Jo, der er jeg sgu da. Det er sgu lækkert. Okay, nu har jeg dræbt de der to monster ude i midtergangen, så kan jeg lige så godt. Så er jeg vist fortjent lidt health der. Okay, nu ved jeg i hvert fald, at jeg skal gøre et eller... vent, hvad nu hvis jeg bruger den her til at stå ovenpå? Og jeg bruger stadigvæk højre stik til at dreje den rundt. Super. Nej, tak. Derinde, ja. In we go. Okay. Okay. Nej, jeg kan jo climb up. Wait, what? Stod den her i vejen, eller hvad fanden skete der? Det gjorde den åbenbart. Så fuck off. Ah, come on. Hvad fanden? Det kan være, jeg skal vente til... Nej. Kan den her bruges til et eller andet? Den må have helt misforstået den. Hvad nu hvis jeg skubber den ind i den her mist? Nej. Intet. Der må det være... Jo, vent. Stil den i der. Awesome. Kunne jeg bruge den til noget? Ja, okay. Der er ingen grund til at smadre noget her. I kan til videre i hvert fald. Kokke, nice. Upgrade, alt det der. Good stuff. Health upgrade. Health upgrade. Super. Ikke noget sacrifice længere, ligesom i de andre spil. Det var bare health upgrades. Done deal. Kan jeg hoppe om her bagved? Er der noget her bagved? Det er der åbenbart ikke. Var det her bare sådan en bonusrum? Sker jeg ikke så meget spændende, eller hvad? Åbenbart ikke. Nå. Så går jeg bare til venstre, hvis det skal være på den måde. Og vent, var der noget bag døren her? Ja. Den smadrer jeg jo bare. Got it. Nej, vent. Jeg må hellere lige gå helt tilbage. Helt tilbage og så til venstre. Just in case. Fordi kameraet sagde ikke, at jeg skulle den der vej. Så må der jo være noget ved det. Ikke sandt? Exactly. Okay. Gemmer der så bag dør nummer 2. Wow. Spejlbilledet af de gange og rum, jeg var i før. Fedt nok. Hvad fanden? Wow, dem her igen. Great Scott. Så mødes vi endnu en gang, hva? Witch. Eller hvad fanden du er. Gætter på, at jeg ikke skal bruge Zeus, eller Lightning of Zeus her. Kan jeg egentlig godt smide dem tilbage? Det kan jeg måske godt med parry move. Maybe. Nej, okay. Jeg gik ikke lige.
Ja, hvordan fanden... jo, jeg måske kunne bruge Spartans Parry, eller Spartans Revenge. Dammit, dårlig timing. Ah, fik stadigvæk ramt på mig. En til, kom nu. Jeg vil jo gerne. Come on. I know you want to. Jeg var ikke klar der. Okay, så er det der, vi leger nu. Super. Er du færdig? Dammit, der blokerede jeg bare. Sådan noget pis. Må lige tage mig lidt sammen her. Det ved jeg godt. Det er jo meget godt klar. Kom nu. En smatso. Dammit, heller ikke der. Kom nu. Jeg er nødt til at teste det på et eller andet tidspunkt. Dammit. Det er ikke godt nok, det der. Nej, når jeg først er begyndt at blokere, skal jeg ikke stoppe åbenbart. Så ja, vi er allerede ved en kill state. Great. Ouch. Det. Wow, what? Åh, fandme lige en kamera glitch der. Rimelig buggy spil i forhold til God of War standarden. Hvis der overhovedet er en. Huh. Okay. Så den ene åbner sig, men den anden lukker sig også. Great. The fuck should, what I do with that? Men lad lige tjekke de andres rum ud. Just in case. Kan også læse, hvad der står på maleriet der. Ikke noget der? Nej. Åbenbart ikke. Ej, ja, den skal stå på platformen. Du kan lige få et skub derned. See you later, alligator.